Danskerne er et af verdens lykkeligste folkefærd, men undersøgelser viser, at 38% af os har lavt selvværd. Jeg synes ikke, jeg er noget værd som person. De mange idealer, som omverdenen bombarderer os med, gør, at mange føler sig utilstrækkelige. Selvværd bliver defineret af, hvordan vi ser os selv i forhold til andre mennesker. Lavt selvværd er et tabu for mange, men nu sætter vi fokus på emnet. Thomas Riis er uddannet coach og har hjulpet mange unge med lavt selvværd. Nu vil han hjælpe flere i samme situation. Jeg vil vise danskerne, at de idealer, vi får fra medier, familie og venner, giver et forskruet billede af det såkaldt perfekte liv. Programmet handler ikke om at lave om på folk, ændre deres tøjstil eller få dem til at tabe sig. Det handler udelukkende om den indre proces. Mange ved ikke, hvor udbredt det egentlig er, og hvad de skal gøre ved problemet. Derfor har jeg sammen med nogle specialister sat mig for at hjælpe disse mennesker til et liv med et bedre selvværd. Christina er 19 år. Til daglig arbejder hun som tjener, og i sin fritid spiller hun teater. Christina har haft lavt selvværd, siden hun var barn. For mig ville det være helt fantastisk at kunne føle, at jeg var vigtig. Jeg føler, at jeg var noget værd. Jeg skelner mellem, hvad man kan og hvad man er. Og jeg synes, jeg kan en hel masse ting. God til mange ting og klog på mange punkter og sådan noget. Men mig som person, synes jeg ikke er vigtig. Det kan da virkelig ikke være mit ansvar at blive dronning for at redde den her krone. Jeg tror, at når man tager en anden rolle på sig, som er noget helt andet, så kan man jo godt være lige så selvsikker, som man vil. Så skal man ikke tænke over, om de andre kan lide en, eller om man passer ind, fordi det gør du. Det står i manuskriptet, ikke? Jeg er på vej ud for at møde Christine nu, og jeg er meget spændt på at møde hende. Jeg tror, det bliver en lang og svær proces, og vi har bare 3 måneder til at styrke hendes selvværd. For at Christine nemmere kan sætte ord på sine følelser, har Thomas bedt hende lave en vejrudsigt, som beskriver, hvordan hun har det med sig selv. Det vil nok være sådan lidt regn, og så sådan lidt tåget. Så vil der være sol om bag skyerne, fordi man tror, at man kan se en eller anden form for lysglimt bag det her. Hvis bare jeg gør det her, så bliver alting godt igen. Men så kommer der bare flere skyer, ikke? Så kommer der bare flere skyer ind foran. Fordi hver gang man ligesom tror, man har fundet det der lille solglimt, så prøver man at gøre det, men så hjælper det bare ikke rigtig på noget. Jeg drømmer om at kunne elske mig selv, og tro og se det, som andre ser.